Ezt így mobbt az. Te is a halai. Jeg fik squad wipe, men det er jo nok så fint. Er I ude eller hvad, boys? Nej, to ude eller hvad? Sten! Sten, DC! Sten for helvede! Rolig nu, hold da kæft. Jamen, det er jo godt, du sagde det. Det er jo godt, du sagde det. Han står og kigger op i 30 sekunder. Der sker ingen skid.